på plejehjemmet, de skal ud og bruges til noget. Ja. Altså, der venter der mange år endnu, og vi glæder os til at se dine talenter. Og vi har jo kigget lidt i stue, hvad mormor hun laver, når hun sidder på plejehjemmet. Vi kan høre lidt, nogle gange hører vi sådan lidt sang, vi ser også lidt revy. Mormor har snakket mange talenter om, at hun godt kunne tænke sig at lave en revy. Ja, det har hun faktisk. Så du har mange talenter? Den har jeg næsten lavet. Den hedder Ældresagsrevyen. Ja, lige præcis. Og ved du hvad, mor? Vi er jo psykologer næsten begge to. Og som psykologer, der bliver vi jo sat til at skulle arbejdstræne folk, sådan så de kan komme tilbage på arbejdsmarkedet. Ikke? Men der er spændende noget med at finde nogle kompetencer frem, og finde nogle ressourcer, og se, hvad kan vi bruge dig til på arbejdsmarkedet i dag? Meget. Og vi tænker, godt nok har du mange talenter, mormor, men vi er også nødt til at tænke lidt nyt. Så vi er nødt til at tænke sådan, kan vi kombinere noget nyt, lave noget innovativt? Ja. Vi kombinerer noget retro herovre. Har vi hvad retro betyder alle sammen? Ja, det betyder fast at hælde. Noget, der fra gamle dage, det er blevet ind. Fordi mormor, du er ret retro. Ja, det er det faktisk. Hvad betyder det? Det betyder fra gamle dage. Du er moderne, du er lidt... Det betyder fast til gammel på en sej måde. Hvorfor ikke sige, at jeg er ikke rigtig klog? Det siger vi har Nej, det ville da være modsat af. Så mormor, du får faktisk en chance nu for at prøve lidt arbejdskompetencer af. Og vi har et publikum. Det har vi. Så vi har også nogen til at vurdere, hvordan det ligesom går. Og vi bliver nødt til sådan, at måske skal du styles lidt. Det skal du. Og vi ved mor, at du har en fortid som fru Tit Jensen. Ja. Og ved du hvad, det er noget med at koble noget gammelt jo og noget nyt. Og du har lige fået duften af noget med noget rap. Jeg viste dig noget rap forleden dag på Elund. Kan du huske de der seje, mor, det der musik, hvor man skulle gøre sådan her, så skulle man til sådan en rigtig sang, ikke? Er du med på den? Og så noget Tit Jensen, ikke? Så vi starter lige med at klæde dig ud som Tit Jensen. Er du med på den? Ja. Så nu ser vi lige, hvad der sker. Altså, du skal ikke tage noget af, du skal kun have noget på. Og det er det bare, det kan være, at vi skal åbne et vindue, eller jeg måske vi skal åbne et vindue herovre. Ja, fordi så... Jeg vil da godt lide det. Men der er jo det ved det, sådan nogle briller her, mor, det havde Tit Jensen ikke. Men nu skal det også være lidt moderne. Det skal være lidt hurtigt, så hun får hurtigt brillerne på. Og vi kan også... Min øjenlæs, det er, jeg skulle ikke have briller mere. Ej, men altså, det er bare lige i dag, ikke? Vi har faktisk... vi har og forberedt lidt hjemmefra. Det vil sige, at vi har fået hjælp fra Københavns producer, vores alles gode ven Ulrik og Anna, som har hjulpet til. Så vi har fået lidt hjælp fra musikkens verden. Vi har nogle gode forbindelser her i familien, mor. Vi har nogle gode forbindelser. Vi har nogle, der er noget musik og sådan. Så vi kunne godt tænke os at høre, hvad det er. Men altså, vi har simpelthen brugt noget tid på, at vi skulle style, altså, vi bad nogle stylister om ligesom at give hende et andet image, end det hun har i forvejen. Og så har jeg prøvet simpelthen at gøre alt, hvad jeg kan, for at få den her Tit Jensen frem i hende, men på en ungdomlig måde. I kan sikkert alle sammen huske fru Tit Jensens tale om kvinderne frem her i livet. Så her kommer den. Er I klar? Ja, vi skal lige have et øjeblik, Ulrik, fordi at vi skal lige have lært Annie, hvilken attitude hun skal have. Du skal lige have attituden i orden. Stylisterne er lige Du skal have attituden i orden. Du skal op og stå. Ja, vi har set dig. Du skal op og stå, og så skal du lave de der seje bevægelser, jeg viser dig for lidt med det på Elund. Du kan det jo godt, mormor. Men man kan må falde af de andre, har lyst til at sidde og kigge på mig. Fordi mor, det er dig, der skal arbejdstræne. Jeg synes, at vi skal lege det helt. Ja. Vi kan også danse bagefter, så kan I høre den først. Fordi mor, det du kunne, du skal bare tænke i, når du hører det her, som Ulrik nu spiller, ikke? Så skal du lige øve dig i det der med at gøre sådan her. Så skal du ikke rigtig sammen. Jamen, det kan du sagt. Det må du godt. Okay. Okay. Der kommer den. Så er det sgu. Ja, lige præcis.
Kræftfælder. Kønsfælder. Og kræftfælder. Når jeg begynder mit foredrag med 3 ord, er det fordi mine kvinders kår er så uselige. At alle som en rejser sig op. Understreger. Kræftfælder. Kønsfælder. Og kræftfælder. Det skulle forfra. Kræftfælder. Kønsfælder. Kom lige ved. Og kræftfælder. Det er det der moderne noget. Godt gentage. Når jeg begynder foredrag. Når jeg begynder mit foredrag med 3 koder. Er det fordi min kvinder er hvordan kvinders kår er så uselige, at alle som en rejser os op. Understreger. Cool, mama! Understreger. Kommer der mere? Hey! Hvad siger I? Det kan vi da godt selv, kan vi? Nå, og nu skal vi skåle. Ja! Så det kan være, at du har